dag, der bliver jeg student. Det er i dag tirsdag den 20. juni, og i dag, der bliver jeg student, og det er så surrealistisk. Klokken den er lidt i to, og jeg bliver student klokken tre. Jeg bliver student i samfundsfag, og det er en 24-timers eksamen. Så i går morges klokken 8, der var jeg over på træk med min veninde Amalie. Vi træk velfærd og ulighed i Danmark, og så har vi egentlig bare udformet en problemformulering og nogle problemstillinger og svaret på dem ud fra det bilagsmateriale, vi har fået. Jeg skal så op her klokken 2:30, og så bliver jeg så student klokken 3. Jeg er godt nok nervøs. Jeg har været til alle mine eksamener, men det er bare en eksamen, og det er også bare en karakter, man får. Og det jeg virkelig huske mig selv på. Og så er det bare lige om lidt over. Det er sgu lidt vildt, synes jeg. Så ses vi bare, når jeg har det nu på. Vi har lige spist på en restaurant, der hedder Le Chien, og så var jeg lige kort hjemme og lige slap lidt af, og nu er vi på vej hen til noget, der hedder Nytorv her i Viborg, fordi der er sådan noget snaps-ting. Så vi skal lige derhen og lige ses med mine veninder, der også har fået hue på i dag. Jeg er egentlig stået op efter i går. Nu venter jeg på, at min veninde Lea kommer og henter mig. Så vi skal over på skolen i dag og se resten af klassen blive studenter. Nu har vi fået noget mamsemad. Dejligt. Ja, dejligt. Ja, tak til John Juice Viborg. Og nu skal Maja Karo ned og se Mathilde, vores veninde, få den hue på. Det er jo de sidste, der får hue på i dag, så det er meget, en meget spændende dag. Og så glæder vi os egentlig til studentermiddag i aften. Jeg har lige været
fået bad og kommet hjem fra at se alle de sidste studenter. Jeg har hoppet i det tøj, jeg skal have på, når vi skal over og være til studentermiddag. Og så tror jeg da bare, vi skal gå videre, måske ned på Nytorv igen i aften. Så ja, jeg skal egentlig bare til at gøre mig lidt klar nu. Men jeg tænker egentlig også, imens jeg lige sådan får gjort mig klar, så det er måske også en meget god idé lige sådan at få snakket lidt om noget. Jeg føler altid, at karakterer det har været meget sådan omdiskuteret i gymnasiet. Jeg var som sagt op i går, blev student i går i samfundsfag, så det var en 24-timers eksamen. Jeg er ikke særlig god til eksamener generelt. Det er der mange, der siger til mig, at jeg er. Men jeg føler mig faktisk ikke så tryg i det. Så jeg synes faktisk, at de her eksamener de har været sindssygt hårde at komme igennem. Jeg har altid haft sygt høje forventninger til mig selv. Jeg har altid været sådan, 12 det er det eneste rigtige. Jeg fik sgu 10 i går, og jeg skal heller ikke være bleg for at indrømme, at jeg nok havde håbet, at jeg nok godt kunne have fået 12. Men det er en flot karakter, og det skal jeg virkelig huske mig selv på. Men overordnet så tror jeg bare, at det jeg vil komme frem til er, at karakterer, det er sgu ikke noget, der afspejler dig som person. Og den vigtigste karakter, det er faktisk den, du er. Jeg tror egentlig bare lige, det vil jeg bare lige sige. Også for at minde mig selv om det. Så ja, nu er jeg egentlig bare lige få gjort mig færdig, og så var det ikke længe før, at jeg skal gå over på skolen og have en mega hyggelig aften. Seje pige. Jeg skal bare være fuld nu, og det er nu. Jeg vil godt lave en aftale. Jeg har aldrig spiger det ord mere. Steff. Never again, never again. Vi er de lykkeligste piger på hele livet. Umse, du skal sige, hvem der bliver stivest. Hvad? Det er Umse, det er hvem der bliver stivest. Hvem der bliver hvad? Stivest. Nej, det gør ham her. Det er Umse. Nej, ham her. Du skal høre her. Det bliver nok måske mig, men mig eller Umse, tror jeg. Jeg ved ikke, hvem der bliver stivest. Hvorfor helvede? Sigurd. Ja, mit navn er Rasmus. Jeg tror, den fuldste bliver Sigurd. Fordi han ikke har noget impulskontrol. Dina, så dig. Jeg håber,
Jeg håber Mikke ikke bliver stivet. Men det er nok... Jeg kunne godt forestille mig, at... Humse eller Tilde? Ja, men Humse han bliver bare ikke stivet. Signe kunne også godt blive stivet. Men det gør hun igen altid. Ja, det gør hun også. Det gør hun. Pige. Okay, 3, 2, 1. Lea. Ja, det ved jeg ikke hvorfor. Men... Jeg putter det ned i min taske. Jeg tror, at det bliver mig eller Signe. Jeg håber, det er mig, men jeg tror nok, Signe bliver mest fuld. Jeg glemmer sig, hvad jeg hedder. Jeg hedder Signe. Nej, du hedder sgu da Dorte. Lige høje. Hvad skal jeg sige? Signe har lige knækket sit pors af huden. Nej! Jeg skulle vente, fordi jeg havde kysset med en, så kunne man vente om. Vi spørger vores lærer. Hvem tror I bliver fuldest i aften? Ja. Af eleverne. Nana. Nana. Paolo. Amalie. Du siger Paolo. Amalie. Nej, jeg siger Paolo. Paolo. Hvem bliver fuldest i aften? Nana, jeg har også godt hørt, hun kan blive ret. Hvem tror du bliver fuldest? Humse. Ej, jeg tror, det er Signe. Okay, jeg vil gerne have lov til Signe. Signe, okay. Godt gæt. Så er du rosin i pølsen. Ja. Hvem filmer du? Jeg tror, at det er Sigurd, der bliver Sivus, fordi at, han har en god streak. Det er altså ham, der stikker helt af. Vores eksamensbevis og alt sådan noget. Så der vil jeg egentlig bare gå over nu, fordi jeg er lidt sen på den, som altid. Så. Nej, nu er det dimension. Okay, jeg får roser, så vi skal gå ind for os. Nej. Jeg vil ikke. Jeg er tømmer, men. Vi ser lidt trætte ud, men det er fint nok. Jeg er stadig fuld. Nå, så går man her. Vi har lige været til vores dimission over på skolen. Det gik meget fint. Vi fik egentlig bare vores eksamensbevis, og der blev delt legater ud, og ja, sådan lidt forskelligt. Nu er jeg faktisk på vej hen på min arbejdsplads på Joe and the Juice, og lige få en sandwich og lige sige hej. Hey, hvor søde de er. De skulle komme med gaver til mig. Der er sådan en lille pige, så skal du også have en gave. Stop den. Den er sød. Nu skal den her åbenbart poppe. Nej. Faktisk er klapskærmen ud, hvis det er, at du vil filme dig selv. Oh, den er flipskærm. Op på trappen. Ja, det tænker jeg altså. Ja. Kom så. Sød.
sige. Så var vi her. Så var vi her klar til Leas gilde. Og jeg har købt blomster til hende. Og det er hendes yndlings. Så nu må vi lige komme og kigge. Ja, hej skat. Hej. Hey. Ja, det er rigtigt. Det ser godt ud. I lige måde. Malerbænder? Nej. Var du der ikke? Nej. Skat, jeg filmer dig nu. Mig, skat. Jeg fangede mig rigtig der. Nej, det gjorde jeg ikke, fordi jeg havde det der blok. Nu, okay, nu er vi til Leas gilde. Nu er vi til Leas gilde og... Nej. Nå, nu er vi til Leas gilde, og jeg kan bare hilse at sige, jeg er sgu en presset kvinde. Men nu siger vi skål. Fordi vi skal drikke videre. Titanic. Det er ikke på bunden, skat. Hold kæft, hvor ser jeg slidt ud. Hej. Der er slåsejs, der er bajer. Hvor går den? Er det lækkert? Der er mojito. Ja, det er lækkert. Der er sgu smørbrød, som Lea må sige det. Jeg skal ikke have vin, mormor. Vi skal bare sige jord. Jeg hedder Lea, og velkommen til... Ej, Emil! Der er slik, chokolade, frugt, kirsebær, melon, jordbær, en fucking lækker kage og stønderbrød. Det her, det skal jeg fucking hjem. Paul er ankommet. Øl ankommet. Gille fra... Hvad siger du? Gille er fantastisk. Gille er fantastisk. Den er væk. Holdt. Nu var vi her. Ja. Det er Leas gilde. Det er Lea. Det er Amalie, det her. Du er helt... I dag er dagens dag. I dag er the day of the day. Morgen er the big day of the day. Jo, morgen er the bigger the day. Okay. Jeg har selv lavet den easy at stand. Der er også surt slik i. Lad mig lige finde noget surt slik. Der er surt slik, jeg. Men det smager fucking 10 ud af 10. 11 ud af 10. 11 ud af 10. Er det tit, der kaster mal nu? Du er vildt tit. Hvor vildt. Ej. Nej. Ej, Mikkel. Jeg har fået æren af fucking... Hvorfor går du og vlogger? What the fuck, bro? Det er sindssygt, så kan man lige se sig selv. Altså. Skal jeg også med? Hej. Hej. Det er din YouTube-kanal, eller hvad? Nej, Maria Kunstmanns YouTube-kanal. Bare lige, gå lige følge den. Contenten lige her er alt for dårlig. Ej. We moving on. Det er 8, eller så, hvad hedder det der, hoveder. Fuck dig, Tilde. Fuck dig, Mikkel. 5 år. Hej så. I dag der er det lørdag den 24. juni. I dag er første dag i vores vognkørsel. Lige nu er vi på vej hen på skolen, hvor vi skal pynte vores vogn op. Skal vi egentlig bare køre? Ja, jeg vil gå op på skolen nu. Det er min rygsæk. As of right now, we are at the Amalie's place in Mobbevej. We are having a little beer as a breakfast. Der er chips, der er kondom, der er pamol. Men
cheeseburger, den bedste cheeseburger, jeg nogensinde har fået. Det er det. I dag der er det søndag den 25. juni, klokken den er 10:30. I dag der skal vi have vores andet sådan kørselsdag. Vi har jo valgt sådan, at der er to kørselsdage. Vi har faktisk også valgt det lidt utraditionelt, så det er over weekend. Normalt har man det om torsdagen inden dimissionen. Vi har valgt det lørdag søndag. Og jeg sidder lige og drikker noget kaffe for at blive lidt frisk, selvom der faktisk er mange, der siger, at man ikke skal drikke kaffe, når man har drukket, fordi det fucker vist systemet mere op. Jeg kan ikke undvære kaffe. Jeg er allerede sådan lidt træt efter i går. Jeg synes, det var en lidt lang dag, selvom at vi kørte fra 10 til 7 eller sådan noget. Jeg tror, at det var 13 stop, vi nåede i går. 12 eller 13. Jeg står jo også bare op og skriger og trutter i de der trut-trut-horn. Men det var mega hyggeligt i går, så jeg glæder mig faktisk også sindssygt meget til i dag. Og det er også derfor, at jeg faktisk er ret glad for, at vi har to dage. Ja, hvad skal jeg mere sige? Vise, hvad der er, jeg tager på i dag. Jeg har sådan nogle løse, vandafvisende sorte shorts på. Og så har jeg sådan en gråagtig bodystocking på. Og indenunder, så har jeg så bikinitop på. Der er mange fra min klasse i dag også, der, hvor det er nede ved søen. Så det kan jo være, man skal hoppe i. Og så har jeg min sådan en, hvad kalder man egentlig dig? En bælte-crossover-taske. Nu vil jeg egentlig bare få drukket min kaffe, og så tror jeg, at jeg skal over på skolen og har hjulpet med at pynte op. Det er fordi, når vi kører over to dage, så skal vi åbenbart have to forskellige lastbil, og vi skal have to forskellige chauffører og sådan noget, så vi er nødt til at pille hele vores vogn ned i går, for at vi skal pynte den igen i dag. Så jeg tror egentlig bare, at vi skal til at komme afsted. Første dag for mig, det her. Skål for dig, Marie.